Ja, hej. I dag skal vi så lave sådan en lille cinnamon challenge, og vi har en gæst med, og uden at afsløre for meget, så kan jeg sige, at det er selveste Berit! Du skal Berit. Hvad så? Berit, er du klar? Ja, helt 100. Tak, Berit. Super. Det var sådan Så fint. Yep, og det er sådan bunden af en spiseske. Shit. Nå, okay, Berit, er du klar? Vi skåler. Ja. Skål i cinnamon. 3, 2, 1. Aha, det koster 40. Ah. Hvad synes du, det var, Bette? Tør. Ja, det vil jeg Tør. skidt dig. Nå, men har du noget, du vil sige til kameraet? Like and subscribe. Så bliver vi alle sammen glade. Ses. Ses! Beautiful, and I tell her every